Hej og velkommen til Fortnite. I dag skal vi så spille noget, som der er noget folk har skabt, creator hedder det. Og det her det er sådan noget med zombier, som det minder om Call of Duty. Og jeg synes det var rigtig, rigtig sjovt, da jeg spillede det. Det her er som sagt en highlight, jeg kommer til at lave, hvor jeg spiller det her. Så I kommer sikkert til at høre mig svare på folk, eller at jeg prøver at snakke til chatten eller sådan noget. Men jeg håber på, at I kommer til at nyde det. Husk at like, subscribe, det hjælper mig utrolig meget. Så lad os gå i gang. Okay, det ser ikke ud, som om man kan bygge noget. Den der, det er 100 guld, okay. Så det er ligesom Call of Duty, det her. Call of Duty Zombie. Sådan der. Noget lys skal jeg lige have, fordi det her, det er en livestream, som jeg lever på. Så nu kommer de første zombier. Okay. Det kunne være sjovt, det her. Okay, first wave. Står du så ikke et eller andet sted med, hvor man har fået noget guld? Jeg har fået 184 guld. Det betyder, at jeg kan købe den der. Ja, shotgun. Er der så ikke en sted, hvor man kan få noget liv? Det der, okay, 100. Kom der, kom der, kom der, kom der, kom der, kom væk. Så burde man kunne åbne op en eller anden sted, så man kan komme videre. Det ville være mærkeligt, hvis man ikke kunne det. Kan man sikkert ikke. Er det ikke den der så? Nej, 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 nej. Jeg vil ikke dø allerede. Goddammit, jeg kan ikke... Goddammit! Goddammit, kom væk med jer! Jeg vil ikke dø! Nej, kom væk! Goddammit! Der er simpelthen så mange af dem over det hele! Nu ringer min telefon! Okay, den kan jeg altså ikke tage. Ja, det gør vi, ej. Jeg elsker min fag. Ringe til mig på meget, meget dumt tidspunkt. Er der flere? Nej, der er kun 3. 1, 2, 3, 4. Godt. Vi er 4. Godt. Hvor kan man virkelig ikke få bygget bedre ting? Hvordan kommer vi videre? Nu har jeg fået åbnet op for den der derovre. Hvad skal vi så? Hvordan vil du... Gå nu over og åbne, så vi kan komme videre! Jeg vil se, hvordan det her ser ud! Men hvordan laver folk det her? Det synes jeg er fedt! Faktisk... Selv folk ikke kan finde ud af at spille det! Det bliver så fedt, at jeg ud af det mig selv, som der mangler en eller anden åndssvagt. Folk går ikke hen til mig og siger eller hey, du skal gå herover, kom nu. Open the fucking door! God damn it! Jeg er ved at blive vanvittig! Gå over og åbne døren! Jeg er så målløs. Hvad er det, han laver? Han står bare af... Okay, kan vi ikke vote ham eller andet? Vi kan ikke engang kigge ham! Goddammit! Han står bare og triller tommelfinger. Jeg har ikke brug for folk, der triller tommelfinger. Jeg har ikke brug for folk, der er aktive. Hvorfor kan man ikke skrive? Hvorfor kan man ikke gøre noget? Jeg vil skrive til at skrive open the door. Open the fucking door, så vi kan komme igennem her. Hvorfor redder du ham? Han gør ingenting!
Hvis jeg har en bombe, så bliver jeg springer i luften. Han står der i så lang tid. Lad ham være. Lad ham dø. Slå ham ihjel. Jeg kan ikke klare det. Jeg har så mange penge nu. Jeg kan ikke bruge det til noget. Hvorfor redder jeg? Lad ham nu bare dø. Jeg ved ikke hvorfor fra starten. Hvor slår vi hjælp? Jeg har ikke brug for ham. Slår vi hjælp? Men hvad der kommer med det siden? Red mig, åh oh, nej dog, red mig, hjælp mig, red mig, red mig. Red mig, ej jeg er død, ej red mig, red mig, red mig. Oh my god, red mig, red mig. Oh my god, så nu kommer jeg hen til dig, fordi så er jeg sikker på, at en af os bliver reddet. Red mig, red mig, oh my god. Red mig, oh my god. Red mig, red mig, hallo, red mig, red mig. Kom nu, du er jo så dygtig, du. Du redder jo hele tiden den samme person, helt fucking hele tiden. Kom nu, red mig, hallo. Hallo. Du kommer hende. Det var kraftedeme på tide, at han døde. Kan jeg gå ud af det her? Jeg ved lige, hvad det er. Liv. Det var sjovt. Det var sjovt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Det var bare irriterende, at dem, som jeg spillede med, de bare ikke kunne finde ud af det. Så jeg stopper optagelsen. Tak fordi I så med på denne video. Så vi ses.